Dette tog kører mod. This train terminates at Københavns Lufthavn. Copenhagen Airport. Så når vi var kommet nytår, så siger vi tak for M3-linjen. Ja, Nu skal vi over at have M1 eller M2, i hvert fald den, der kører mod, M2. mod Lufthavn. Vi skal have... Kommer vi nu til at komme over jorden? Du skal lige holde. Det behøver jeg ikke. Det vil jeg gerne have. Jeg kan gøre det her. Hvorfor stopper den næsten? Hov. Hvorfor kører den langsomt? Hvorfor gør Ja, hvor er vi så på vej hen, Carlo? den her stopper trianglen? Triangel. Vi er med M3 Vi er Østerport. i Østerport. Har du set noget spændende i dag på vores tur? Du filmer meget skinnerne nu. Så er vi tilbage. Vi er i M3 med Carlo og morfars superfilm. Den er mod Østerport. Den 3, vi er Østerport. Ja, og nu kommer vi til Poul Henningsens plads. Poul Henningsens plads. Ja, vi skal lige se, om vi er heldige, der kommer en metro på den anden side måske. Vi kan se. Klar med de her, hvor vi kører meget hurtigt med Vikings runddel, ikke? Og vi tjekker lige, om der holder metroen. 1, 2, 3, dut. Det gjorde der ikke den her gang. Det var altså Vibenshus runddel, og vi klipper til næste stop. Skjoldsplads. Nu er det M3 mod Østerport. Nu vender til Østerport. Og vi er på Skjoldsplads. Vi skal lige se, om der er en metro. Der er der. Der er en metro derovre. Hvad farve den? Den er også gul. Den er også gul. Også gul. Ja, alle er jo gode. Alle er gule på den her linje, det er rigtigt. Godt. Ja, M4 og M3. Vi klipper lige til næste station. Klip.